Kender I det der, når man er i Bangkok og virkelig giver den en over goddagen? Altså, der bliver virkelig drukket igennem. Og så tager man direkte ud i en taxa og kører direkte til lufthavnen. Og flyver herned til Phuket. Det kender vi i hvert fald nu. Nej, jeg har også taget en beslutning. Jeg boykotter det. Jeg gider kraftedeme ikke drikke mere. Fej. Ej, det er boykottet. Ej, vi skal komme bag på ladet. Det er det, du synes, der er så sygt, Lasse. Ja, det er seriøst at sige. Det er en thai-taxa. Ja. Ja. Ja, du husker, det var dengang, du fik så ondt i maven, sidst du sad i sådan en her. Fik jeg ondt i maven, sidst jeg sad i sådan en her? Det fuller og brager. Ja, det var forfærdeligt. Du sagde i hvert fald. Nej, hvorfor er det, vi altid skal snakke om, hvad der skete sidste gang? Ja. Det er altså rigtigt, nu skal vi fokusere på nu. Ja. Og vi har booket en tur. Der skal ske noget. Vi kan ikke bare ligge ved poolen og dase hele dagen, så... Lige præcis. Og min maven er blevet meget mere skråsikker at rejse så meget. Det er ikke sådan, at bakterier kommer. Ja. Og vi har stadig Lasse med på tur. Det er en fest, der er internt inde i hjernen. Og så er det bare, mor. Ja. Hvad? Den virker. It works. Man er fuldstændig mørbanket. Så det er altså fornuftigt, at vi har sådan en sit-mandsmål. Jonas. Au! For satan. Michael Løg! Hej. Hej, det er good. Han står sgu og hænger på sig om lille rotte. Hello, welcome to Simlife. Are you afraid? Yes. How many followers? 5 millions. Oh. Ah, no. 100,000. Oh. Nej, vi starter allerede nu. Ej. Ej, skal vi helt? Nej! Hey, har vi ikke noget snor på? Er du ellers spændt fast nogle steder? Vi skal sætte, hvad hedder det, snoren her? Jamen det er jeg ikke. Det har han lige glemt, eller hvad? Vi andre vil jeg spændt fast. Okay. Kæft, de vilde tegner. Jeg tror, det er godt, vi er let. Efter i går stadigvæk. Der har ikke lige tænkt så meget på sikkerheden. Det er virkelig sjovt at gøre det igen. Jeg ved ikke, om det er fordi, der er lidt mere spænding, når det er i sådan Thailand, vi er i her. Altså, man ved jo, at sikkerheden kan godt nogle gange til tider fejle lidt. Og man bliver luftet igennem. Det er sådan for hovedet. Shake it, man! Hvad er det, vi lærer? Ja. Det er snyd og humbug, det her. Vi havde bestilt 10 ture zipline. Vi fik kun 7, max 8. Jeg prøver at tælle. Ej, har de snydt os? Men det var sjovt. Det var mega sjovt. Dips. Nu er der også lige lidt ATV her. Igen, det er med at få en masse vind i hovedet. Okay, det er nice det her. Nu tror jeg, vi skal op til... Den her indavlmaskine, den har ødelagt min sko. Min snørbånd, de er totalt... Jeg tror, det var egentlig udstødning på knap. Nej. Jo. Prøv at se. Nej. Udover snørbåndet, så en spæner. De har sådan nogle møghammerne beskidte. Men så er det godt, man kan få renset sko i Thailand til 5 kroner stykket. 5, 10 kroner. Det var vildt at se elefanter, men det var fandme synd for dem. Op. Skal du have en chance? Hvis du byder på. Ja. Men vi kører ATV, vi kan ikke... Nej, det er rigtigt, vi kan ikke. Du kan ikke køre rigtigt. Man kan jo lidt af værd i Thailand, kan du sige. Prøv lige at se det ordentligt i ansigt, den Buddha, den her. Den hedder selvfølgelig også Big Buddha. Store Buddha. Big Buddha. Prøv at se. Han får sgu det billede derovre. Det var også her, de var i grænseløst forelsket. Hvor han der, han ville skide Buddha et langt stykke. Buddha eller ej? Jeg rager mig en skid. Prøv at se, hvordan solen kommer. Lige så snart vi lige kommer herop. Big Buddha, the one and only, han tilsmiler os. Jeg rager mig en skid.
det må jeg også sige. Ej, jeg gad gerne prøve at lave bungee jump eller zipline ned fra de kasser. Vis lige noget respekt. Overvej lige en zipline op fra den skaldede hoved og så helt ud til vandet. Det kunne seriøst stoppe læret. I have very nice dinner for you. Hvad tænker du, Lasse? Ja, ja. Jeg tænker, Mads kan have en hel hummer. Thank you. Wow. Ah, thank you, brother. Hvad er der med jer? Jeg er meget med at sidde og lugte maden sådan der. Ja, ris kan da ikke være noget. Tror du, det bliver syret det? Ej, nu skal jeg altså bare spise, så vi gider ikke tænke på at få dumme. Så spiser vi bare. Det smager faktisk spise godt. Hjælp, momme. Ready, ja. Kæft, man. Så er man rigtig tilbage i Thailand, når man skal på bådetur. Morning. Kaotisk og skrækkeligt. Noget af det mest turistede sted, vi skulle til. Pippiøerne. Hvad klapper vi af? Ja, personalet. De har jo ikke gjort noget endnu. Ja, det er jo skrækkeligt. Prøv at se alle de turister. Der er over 100 både. Det er jo vanvittigt også. Det her det er altså the real Thai experience vi får. I hvert fald the real tourist in Thailand. Nå, Lasse, kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvor vi er på vej hen? Jeg ved ikke, hvor vi er på vej hen. Det er mere det, der prøver. Du er læser. Nå, men jeg ved godt, det er mig og Bebe. Jeg ved ikke helt, hvad der er derovre. Hvad der er derovre? Vi er her jo nu. Prøv lige at svare mig. Er der mange turister? Det er vrimler med mennesker. Green color. Ej. Ej, det ser godt ud. Der kan man snakke om krystalklart blåt vand. Tænk, det her det er første gang i dit liv, at du nogensinde ser blåt vand. Det er det jo ikke. Mamme, var det ikke her, vi svømmede? Nej, det var det altså ikke. Jo, hvor vi gik ind. Derovre på den der. Ej, ja, det er rigtigt. Vi svømmede hen til sådan en paradisstrand, der ligger midt ude i ingenting. Jeg tror faktisk, den eneste måde, man kan komme hertil, det er ved at svømme herhen. Lasse, vi har været derovre. Ja. Ja. Men jeg troede, de sagde, at vi ikke kunne gå i vandet. Jo, yeah. det var andre regler, dengang vi var her. Okay, ja. Okay. Hvad skal du? Så var det med det. Nå, det er fordi, du ikke er så på rejse, så du skal have en bedre af det. Jamen, du tager det på video, kan man sige, i stedet for. Nå, ja, det er rigtigt. Nå, det er lige døber tørspidserne. Altså, man kan sige meget om alle de her mennesker, men det gode, det er jo så, at som sagt, så er de lukket stranden nu, fordi en gang imellem, så skal vandet også lige have ro, så der ikke er så mange turister derude. Så nu må man altså kun lige stå i vandkanten her. Så de passer lidt på det. Eller de lukker folk løs, indtil det bliver fuldstændig smadret, og så tænker de, okay, vi bliver nødt til at passe på det. Og så bliver det fint igen, så lukker de folk ind, og så bliver det nok smadret igen. Tsunami incoming! Warning! Warning! Det kunne måle på Richterskalaen. Hvad er det, du hele tiden kalder den skala? Du kalder den Richterskalaen. Richterskalaen. Richter, er det ikke Richterskalaen? R-I-C. R-I-C-H. Richter. Op ind til siden. Hello. Whoa, drowning. Drowning. Where are you from? India. Kæft, det er bare hyggeligt at ligge her sammen med cirka alle andre turister i Thailand. Nej, sammen med halvdelen af Indien. Åh ja. Altså, er der overhovedet flere en, der er tilbage i hjemlandet? Men jeg skal ikke tro det. Altså igen, meget turistet og så videre og så videre. Men alligevel så burde alle lige tage en dag, hvor man tager på sådan en bådtur her. Bare for at se på indere, der skal ud og snorkel for første gang. Det er faktisk meget underholdende. Okay.
big trouble. Every day they eat one lady, one sexy lady and one sexy man. Sexy man, him. Sexy man, everyone look, look, look. Oh, wow, good. Diarrhea. Yeah, diarrhea, yeah. Thank you. Hvor kom det lige fra? Det øs regner nu. Okay, det er meget regn. Sexy boy, sexy boy. Ej, hvor det regner. Du blev sat med våd af bare at løbe i så få sekunder. Ja, der er skybrud. Ja, det er også en fed afslutning på bådturen, det her. Meget, meget, meget uheldigt. Men vi kom i land. Lige præcis. Og husk at smide kæmpe stort like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og ellers ses vi bare i den næste. Husk at lægge og følge os ind på Instagram. Adi, adi, adios. Glem heller ikke. Husk at følge os på Instagram. Lasse skal lige ikke følge. Lasse Paluk. Nej.